Hej, Jørgen fra Publi her. I dag kunne jeg godt tænke mig at fortælle jer om nogle nye ting, der er sket i Frames. Frames, det er ligesom grundbyggestenene i Publi, og det er her, at langt det meste af jeres indhold det lever. Først så kommer jeg omkring, at vi har givet muligheden for at style hver frame-element for sig selv, og også framen. Så vil jeg vise jer, hvor nemt det er blevet at skifte imellem de forskellige frame-typer. Og sidst men ikke mindst, så kommer jeg forbi vores kolonner, som vi nu har gjort muligt i alle vores frame-typer. Okay, hvorfor vil man egentlig style frame-elementerne forskelligt? Jamen det vil man simpelthen for at skabe en dynamik i designet. Det kan også være, at man vil ændre lidt på vægtningen. I det her tilfælde, så har jeg en længere tekst og et citat ved siden af, som jeg gerne vil fremhæve. Det ser måske svært ud. Det er det overhovedet ikke. Lad os prøve at lave sådan en her. Videre til næste side. Jeg tager min 2-columns frame her, hiver op i toppen af mit design. Bum. Så kopierer jeg noget tekst her, det er lige noget latin. Sådan, sætter jeg det ind. Og det første, jeg gerne vil gøre, det nu formaterer lige teksten, så det ser lidt pænere ud her. Sådan. Det første, jeg gerne vil gøre, det er at definere baggrundsfarven. Og nu har vi jo gjort det muligt at style frame-elementerne og framen forskelligt. Så derfor så skal jeg lige vise jer, hvordan man kommer ind i frame settings, og hvordan man kommer ind i frame element settings. Okay, lad os starte med frame-elementerne. Måden man kommer ind i settings her, det er ved at dobbeltklikke ind i hver frame-element. Så hvis jeg dobbeltklikker herovre i højre side, så kommer jeg ind i frame element settings, edit frame element. Og hvis jeg dobbeltklikker i venstre side, jamen så er det dens settings. Hvis jeg gerne vil ind i selve frame settings, jamen så dobbeltklikker jeg i det område, hvor der ikke er noget indhold i marken eller imellem frame-elementerne. Jeg dobbeltklikker lige i marken her. Sådan der. Og det første, jeg vil gøre, det er at lave en farve på min frame. Jeg scroller ned her og vælger en styling. Jeg vælger en light blue, som vi havde i eksemplet før. Så vil jeg gerne have noget marken i top og bund. Den kender jeg fra de gamle frames. Sådan her. Og så vil jeg gerne have farven til at strække sig ud i marken, og det gør jeg ved at sige stretch background, choose area og all. Sådan her. Bum. Så vil jeg gerne lige vise jer, hvordan man styler den højre frame element. Jeg tager lige noget tekst over, så det er lidt nemmere at se det. Så jeg dobbeltklikker ind i frame elementet, sådan her. Og så vælger jeg en anden farve til det, og det bliver i det her tilfælde en blå, for ligesom at få den til at poppe lidt. Så vil jeg gerne have en firkant sådan inde i designet, så derfor vælger jeg Content Width i Stretch Background. Og det er simpelthen, det giver en kasse bare lige rundt om frame-elementet. Nu kan I se, nu er der alt for lidt plads ud til kanten, både for læsevenligheden og for designet. Det ser ikke så godt ud, men vi kan definere en padding inde i det her frame-element. Lad os prøve at gøre det. Jeg vælger 40 pixel, det er selvfølgelig op til jer selv. Jeg kan bare godt lide, at der er masser af luft i designet. Sådan der. Og det sidste, jeg lige vil gøre, det er at sætte afrundede hjørner på, ligesom i vores eksempel. Den var hernede. Klikker på den, så folder den ud. Så kan jeg sætte en afrunding på 50 pixel. Det tænker jeg, det ser fedt ud. Sådan der. Bum. Og nu har vi afrundet hjørner på. Eneste vi lige mangler, det er at style vores tekst som et citat. Jeg har en styling klar heroppe i vores tekst styling menu, som vi plejer. Sådan. Så har vi den. Nu er jeg sådan en, der godt kan skifte mening en gang imellem, og ikke måske helt ved, hvordan mit design skal se ud, lige når jeg begynder at lave det. Så jeg vil gerne lige vise jer muligheden for, hvordan man lige skifter rundt på frame-typen, selvom man egentlig har bygget den. Okay, og det gør man simpelthen i den her drop-down oppe i toppen. Man kan se, det er en 2-columns frame, den her. Jeg kunne vælge nogle flere columns, hvis jeg har lyst til det. I det her tilfælde, så vil jeg bare gerne ændre lidt på vægtningen. Jeg synes, den blå kasse herude er blevet lidt for dominerende. Så jeg vælger, at kolumnen herude til højre, vores frame-element herude til højre, kun skal fylde 1/3 af bredden på skærmen, hvor den anden skal fylde 2/3. Sådan her. Og pludselig så fylder den her væsentligt mindre i designet. Jeg er stadig ikke helt tilfreds, for jeg vil egentlig hellere have den blå boks over i den anden side. Men det er der råd for. Vi klikker herop i vores frame vælger, og så vælger vi simpelthen 1/3, 2/3 i stedet for. Bum, så ryger det over i den anden side, og systemet regner selv ud, at du nok også gerne vil have indholdet med. Så på den måde, så er der en super nem måde at skifte frem og tilbage mellem de forskellige frame-typer på. Yes. Det er jo en relativt simpel
styling. Jeg vil lige prøve at vise jer, hvad man ellers skal her lynhurtigt. Det er egentlig præcis det samme, vi gør. Vi har stylet hver frame-element forskelligt, og framen har en baggrund. I det her tilfælde, så har jeg bare valgt at sætte baggrundsbillede på, og en halvgennemsigtig farve på baggrunden i mit andet frame-element. Og på den måde, så kan jeg lave nogle ret avancerede designs, men på en super, super nem måde. Okay, så alt det her med frames og det her, det er jo skide godt, så godt ud på web, men hvad med mobil? Sådan her. Et eksempel på et design, som man tit vælger at bruge, hvis man har en masse indhold under hinanden, men bare gerne lige vil give det en lille smule dynamik. Med et billede i den ene side, tekst i den anden side, tekst i den ene side, billede i den anden side. Udfordringen ved det her, det er simpelthen den måde, som kolonnerne folder sammen på mobil. Og hvorfor er det, vi gør det? Jamen, det er simpelthen fordi, at hvis man maser hele designet sammen, så bliver det umuligt at læse. Så derfor så vælger vi, at indholdet ligesom folder under hinanden. Og det gør det i den rækkefølge, der hedder 1, 2, 1, 2. Og nu kan jeg lige prøve at vise jer, hvordan det så ser ud. Og lige tjekke, om jeg ikke har snydt. Der har jeg snydt, så jeg snyder lige tilbage. Sådan. Kan jeg lige vise jer, hvordan det ser ud, når det ikke fungerer. Sådan her. Nu er vi i mobil. Sådan her. Og vi kan scrolle ned igennem designet. Så har vi et billede, en tekst og et billede. Og på den måde, så sidder teksterne op ad hinanden, og vi får ikke helt den dynamik, vi gerne vil have i designet, hvor vi ligesom bruger billederne til at bryde teksten op med. Men det er der råd for. Vi kan simpelthen gå ind i frame settings for den frame. Nu gør vi lige for den i bunden her. Og så kan vi lave om på den rækkefølge, hvormed det folder sammen i mobil. Dobbeltklikker her. Sådan her. Og så kan vi simpelthen sætte nummer 2 frame element over nummer 1 frame element. Sådan her. Bum. Og så kan I se, nu giver det et billede og en tekst, og et billede og en tekst. Og på den måde, så kan man sørge for, at den dynamik, man har lavet på web, den fortsætter på mobil, selvom at mobildesignet ligesom bliver til en kolonne, i stedet for 2 kolonner. Sådan her. Sådan. Lad os hoppe til sidste punkt på dagsordningen, og det var simpelthen kolonner. Lad os prøve at se her. Så her har vi en single column frame, jeg har hævet ind i mit design. Og jeg kunne godt tænke mig aviskolonner. Og hvad er det nu aviskolonner, der er? Jamen det er simpelthen kolonner af tekst, som forholder sig til hinanden. Man putter tekst ind i første kolonne, og så flower teksten ligesom videre til de næste kolonner. Nu kan jeg lige prøve at vise jer, hvor nemt det er. Man dobbeltklikker ind i frame-elementet her, sådan her. Og så kan man simpelthen sætte antallet af kolonner. Som standard, så står det til 1, men man kan simpelthen sætte det op til, hvad nu man har lyst til. Nu vælger jeg i det her tilfælde at sætte antallet af kolonner op til 4 her. Sådan her. For det er det, jeg tænker, der ser fedt ud. Man kan sige, det man bruger kolonner til også, det er simpelthen at sørge for, at linjelængden ikke bliver for lang. Fordi når man får for lange linjer, så er det svært at læse, og dermed så er der større sandsynlighed for, at ens læser ikke kommer hele vejen igennem det indhold, man vil præsentere for dem. Så nu har vi sat 4 kolonner her, men hvad så med mobil? Det er der også råd for. Som vi snakkede om før, så giver det mere mening at have en kolonne på mobil end mange kolonner, fordi det er simpelthen et smallere design, og der er ikke plads til så mange kolonner. Hvis vi hopper over i mobilfanen her, Edit Frame Element, hopper over i mobilfanen, så vi ser, at den som standard er sat til en kolonne, og det er fordi, at systemet tænker, at det vil være det bedste for jer. Den kan jeg sætte op, hvis jeg har lyst til det, men nu lader jeg den lige blive ved en i det her tilfælde. Lad os lige hoppe over og kigge i pdf'en her. Klikker hernede i pdf-visningen her. Bum, sådan der. Og der vil I se, at der har jeg faktisk valgt, at det skal være 2 kolonner, og det har jeg for at gøre pdf'ens layout lidt mere simpel. På web, der har vi simpelthen mere plads i bredden, og på pdf'en, der synes jeg egentlig ikke, at det passer så godt med 4 kolonner, for jeg synes ikke, bredden af kolonnerne bliver stor nok. Hopper vi tilbage her i web. Og hvordan gjorde jeg så det? Jamen det var fuldstændig ligesom på mobil. Jeg dobbeltklikker ind i mit frame element, klikker over i pdf, og så kan jeg vælge, hvor mange kolonner der er. Alt det her, jeg har fortalt jer nu, det virker måske en lille smule overvældende. Men her inden for den næste måneds tid, der laver vi en support-video, som går noget mere i dybden med det. Men indtil da, så tager jeg gå ind og prøve at lege med det. Vi synes selv, at det er ret tilgængeligt, så mange gange, så kan man faktisk lege sig til, hvordan man bruger det.
Kan I have det godt, og jeg håber, I kan bruge det her til noget. Hej.